Hvad så YouTube? Ja, så. Ja, Ja. Frederik og det er Christian. I har nok set os på Shark Gamers, hvis I... Det der. 10 subs, det er sgu meget rart med Shark. Ja, ikke så meget. Nu er vi på Sky Gamers. Vi skal videre gå. Det er rigtig frækt. Det er vi lægger den her video ud. Så jeg kan bare lige sige, at vi kan lave kanalen. Men når den ligger ud, så har vi lavet den. Vi har ikke lavet den. Men det får vi lavet i dag. Altså, vi har lavet en helvedes masse. Minecraft og sådan noget. Nå, kom. Pænt meget. Ja. Der kommer en bil. Det er min faktisk kommet. Og bilen kører hen til os. Ja, nej, men hun skal bare lige det. Okay. Nå ja, hun skal bare lige vende om, fordi hun skal ind. Nå ja, så værsgo. Okay. Ja, og det her, det er min officielle pingvinhat. I må ikke få den, og det er min. Hvad så, Felix? Fordi hun fatter nok ikke. Det er lidt underligt med Frederik. Ja. Helt op. En hel en. Ja, helt op. Indtil der ikke er. Men så er det jo bare nogle flere songs. Imens vi ser kysten. Ja, måske ikke sove eller noget. Ja, men i hvert fald... Nej. 10. Der er det 10 subs, der er det bare en chili XL. Ja. Og 20. Nej, det er kun XL. Ja, og 20, der er det en XXL med sovs. Skal vi sige 50 subs, og vi spiser en chili? 20-30 subs, og så spiser en chili. Okay, 50 subs, og vi spiser en chili. Måske 2, jeg ved ikke. Måske 2, ja. Ej, helt sygt. Nu skal jeg faktisk høre en sjov historie. Der var en dag, hvor jeg kom alene hjem. Og min mor blev hentet ind. Ja, så stod poserne derinde. Men så lå der. Så jeg troede, det var en peberfrugt. Så tog jeg sgu sådan en helt ind i en mund. Så var det en chili. Ja, det er altså de fejl, man kan lave. Og det er det. Og jeg var hjemme skabe i Aarhus. For helvede, nej. Fuck. Det er den, der skaber du, det er awesome. Mhm. Og der er lige lavet batteriniveau på 20%. Jeg har filmet 4 minutter nu. Ja, så bare fylde 10. Men det er vildt. Skal vi gå lidt længere? Længere dernede, eller? Nå, den vej, tror jeg. Der er der. Uendelig subscribers. Det kan man godt, hvis der er nogen, der så spørger mig lige til. Tryk der. Ej, vi vil ikke skyde os selv, for så mister I os. Det gider I simpelthen ikke.
mindre I hater os godt, ja. Så er det her. Boom! Nok sjov. Ikke også? 50.000 subs, så vi hacker os ind på haternes YouTube-kanal og smadrer dem. Ej. Men vi bliver Nej. There's some creepy sounds in there. Lad os videre. Og det her, det er ikke i Danmark. Kun en lille smule. Kun fordi det er i Danmark. Og hold Danmark. Nej, vi er på Sjælland, som vi alle ved, at vi skal på Sjælland. Det var så et... I kan gøre det på regnbuen.dk. Ej, det kan jeg nok ikke. Man kan sikkert bare derind og siger, ja, farvel. Jeg vil gerne tilmelde mig regnbuen. Ja, farvel, vi ses, hej. Ja. Aner det ikke. Det er påstået, at hun blev valgt. Okay, jeg skrider nu. Fuck. Jeg skal lige se, hvor lang tid jeg filmer. 7 minutter og 31 sekunder. 32, 33 sekunder. Okay, jeg skal videre. Vi har filmet i 7 minutter. Ja. Filmet i 7 minutter. Nå, vi skal godt. Jeg er færdig med faktisk kondi. Ja. Skal jeg bare det? Skal jeg bare det? Vi følger med Frederik. Over til gamle dage. Det her. Der er faktisk et sted, man kan være syg. Ja, kom Men lige. prøv at se. Det her. Special! Ja, det er så faktisk skateboard. Lad os køre videre. Ja, det er det skateboard hedder. Der står C-O-K. Nej, der står C-H. C-H-O-K. Nej, han er virkelig til at finde et sted, hvor vi kan Au, Frederik! Au, Charlie! Trump! Det er nok. Nå, jeg skal Fuck, videre. hvor nice! Og det var en blå bil med blåt lys. Fint nok. Hvor skal jeg smide den hen? Jeg løber.
Det er skjult kamera, og vi har filmet i 10 minutter. Ja! Så vi siger, vi ses. Skal vi